I den her video vil jeg vise dig, hvordan du går ind og opretter en ny stilling inde i jobmodulet. Og når du er logget ind herinde i WordPress kontrolpanel, så over i venstre side har vi en, der hedder stillingen. Når du holder musen over her, så kan du trykke på den, der hedder tilføj ny. Herinde kan du så tilføje selve jobbet. Nu ved jeg godt, der står placering heroppe, men det er sådan set her, du indtaster din stilling på, kan man sige, på selve jobopslaget, hvad for en stilling det er for en. Og den næste boks hernede, det er så, kan man sige, selve jobbeskrivelsen, man indsætter her. Hernede under den, der hedder placering, skriver du så, hvor det er henne, kan man sige, om det er i København eller Copenhagen, eller hvad der nu skal stås. Herovre i højre side, der kan du så gå ind og skrive, hvad for en e-mail ansøgning skal sendes til. Og hvis der skal andre data på, så kan du også skrive på i forhold til firmanavn, hvem der udsteder den. Du kan skrive firma websites, hvis de har en Twitter-konto, slogan osv. osv. Hernede under listens udløbsdato har du så mulighed for at skrive, hvornår skal den tælle til. Og lige nu er den jo bare sat til en lille måneds penge. Og den kan du så gå ind og ændre, hvis den lige pludselig skal ændres. Over i højre side har du så mulighed for at sætte logoet på. Trykker du på Set to Company her, og så kan du så vælge et logo, eller du kan uploade direkte. Og der kan du se her, den størrelse på logoet hedder 500x500, det er blevet lagt op her, så det ligesom passer til formatet inde på selve siden her. Og når du så, kan man sige, har valgt det logo, uploadet det, eller valgt det fra en af de eksisterende, så trykker du bare på Set Company Logo, sådan der, og så trykker du på udgiv. Skal du ind og rette i nogle eksisterende jobopslag, så kan du herover i den, der hedder stilling igen, og trykke på den, der hedder alle jobs. Og herinde kan du så se alle de jobs, der er blevet oprettet lige nu her. Og hvis de skal ind og ændres, jamen, så kan du sådan set bare gå ind og trykke på blyanten herovre i højre side, og trykke på ret. Og så kan vi så gå ind og ændre titlen, beskrivelsen og alle de andre data her. Og igen, hvis den skal ændres i forhold til udløbsdato, jamen så kan man igen gå ind og ændre den her. Skal den bare slettes, så kan du bare trykke på føj til papirkurv på samme måde, som man gør det med almindelige tekstsider. Så sådan arbejder du med jobmodulet.